Hej YouTube, velkommen til min første energidriktest. I dag skal jeg teste den her Burn Lemon Ice, og jeg har hørt gode anmeldelser om den, og I skal nok få de andre YouTubere at se, som der også har lavet en anmeldelse af det her. Men vi går bare i gang. Det er fantastiske skruelåg. Lad os se, hvilken farve. Ligesom Sprite, så smager vi det. Den smager sgu godt, du. Den kan klart anbefales. Ja, designet er fedt. Lukker den lige. Ja, designet er fedt. Gul flamme. Meget praktisk. Og står der Lemon Ice både der og der. Så den kan man godt bruge til lagen. Og designet, det er meget fedt. Jeg kan godt lide deres gule tema. Den giver jeg sgu en 9'er. Og smagen, ja. Yeah. Den giver jeg også en 10'er. Så begynder det at regne. Ja. Ja, men 9 for designet og 10 for smagen. Så det var alt for den her gang. Så jeg synes bare lige, at I skal skrive ned i kommentaren, hvad jeg skal anmelde næste gang. Og så husk at kommentere, rate og subscribe. Og så ses vi der bare i en anden video. Moin moin.